Der er lige en lille abe, og jeg skal lige åbne. Der er også en kat. Den filmer vi ikke, den har vi filmet. Aberne. I skulle have set, hvor der var en, der hang sig i boksepuden. Det var sjovt. Se. Og de har væltet potteplanten, som I kan se her. Og der er en, der har kravlet ind i spanden her. Prøv at se. Nu filmer vi lige lidt af katten igen. Prøv at se, der er katten. Nej. Aberne, de spiller afsted. De er rundt omkring. Der løb katten. Den vil lige et andet sted hen, vist. Skal vi stoppe filmen eller ej? Ej, skal vi stoppe filmen eller ej? Nå, der er en lille unge, der vil. Der er en lille unge, der vil. Den er lige bag træet. Den roder i jorden. Og den roder vist i jorden. Så er det slåskamp. De vil have den. Film det. De er lidt sjove. Se, der kommer nogle flere. Der er en. Der er en, der kommer. Der er mange. Der er mange, hva'? De er rundt omkring. Skal vi prøve lige at gå lidt ud? Lad os lade være med at ryste kameraet så meget, gå stille. Lad os filme derovre ved landhus, når vi er sådan. Der er ikke så mange. Så skal jeg lige suge. Nu kommer der sådan op. Den skal lige lege. Abe. Abe, abe. Jeg er ligesom dig. Abe, Se! Der er et håndklæde, de slås om. De er blevet frække nu. Så må vi hellere gå i dækning. De kan godt være meget, meget frække. Men hvad skal man sige? Det skal vi tage der på. Så meget. Så tror jeg, vi går i dækning. Lad os lige kigge ud, fordi det er lige pludselig ud. Og de er også væltet med håndklæden ud.
Ja. Jens. Potteplanten, den har vist en lille rev, og så rev de et håndklæde ned. Og nu Ja. hænger de sig i de der... Du kan godt høre. De er allerede ødelagt nu. Den er ved at gå i stykker. Og ja, den er gået i stykker, og potteplanten er. Det er den der. Det hjælper ikke. Nå, man skal sige et eller andet, jeg ikke kan sige. Hvis du får Nette med, du tager alt muligt andet, Lars. Prøv at holde det rimeligt. Der er ved at være manglende batteri på, kan jeg se det der? Manglende? Ja, det skal jeg lade det op. Ja, det skal vi. Nu. Vi stopper filmen. Stop. Nå nej, det er ikke der. Stop.